alle og velkommen tilbage til en ny episode af noget Pondus. Helt normal Pondus. Jeg sidder inde på Vanilla serveren lige nu. Ja, det gør jeg ikke, det jeg flyver rundt derinde, og jeg er lidt bange, fordi at jeg flyver i en måde, hvor jeg ikke rigtig helt kan se, hvor jeg flyver. Så jeg prøver lige at huske, hvordan byen ser ud. Men hvad skal vi lave i dag? Jo, da jeg fløj lidt rundt her, der tænkte jeg på en kommentar, som jeg fik for et stykke tid siden, hvor der var en af jer, der skrev, og jeg tror faktisk, det er noget, der er blevet foreslået en god del af tid. Det er, at jeg skulle lave et map over Pondus, fordi der er jo ret mange bygninger her. Og jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at blive, når man laver et map, fordi sådan et som pondoskiltet, det kommer bare til at være sådan en streg. Den kan man ikke rigtig se på mappet, fordi det bliver taget oppefra selvfølgelig. Og min klovn tror jeg ikke, at man kan se, fordi det meste er det ved stikket. af, lad os se, er det bjerg der? Så der, man ser det oppefra. Ja, ikke, man kan måske lige få lidt af næsen med. Men jeg tænkte alligevel, at det kunne være meget sjovt lige at gøre det. Jeg tror også, Værsing, har et øh, kort et eller andet sted inde i det, sit tårn. Men øh, jeg tænker, at jeg skal da have et. Og så laver jeg mit eget rum til det. Og alt det der. Men det bliver lige ting nummer to, vi skal lave. For der er noget, vi skal lave først. For sidste gang, der arbejdede jeg lidt med noget TNT. Og. Ja, det gik lidt galt. Men jeg fik det alligevel nogenlunde til at virke. Der var noget dårligt i nogle ting. Så øh, det kan vi lige starte med. der, ja, så er det hele blevet fikset. Så sidste gang, der arbejdede jeg jo lidt med den her og jeg prøvede at springe TNT herfra, og så ind i vandet, så det ikke er rigtig ødelagde noget. Og det gik også okay i, øh, ja, ikke i første forsøg, og heller ikke i andet forsøg. Men på et eller andet tidspunkt, der fik jeg klaret det. I mellemtiden, der fik jeg dog smadret det her rum mange gange, og jeg fik smadret de her blokke herover, jeg burde til at gå igennem. Og nu har jeg sat dem her igen, det er lidt en pæn altid, og nu, den her maskine bør virke, så hvis jeg trykker på den her knap, nu har jeg vejret den op til, så skulle der meget gerne lande et stykke TNT herinde. Så skulle det ikke springe i luften, og forhåbentlig ødelægger det ikke de her blokser herinde. Så jeg lige prøver at teste, om det virker til at starte med. Og I kan også lige se, at jeg har fået designet taget, og jeg har gjort, så er der ikke nogen torches herinde, fordi de har lyst op. Og under de her pressure plates, der er nu, øhm, ja, der er lamper, som redstone lamps, så øh, man, ikke de. man lægger ikke rigtig mærke til det, for da jeg har sagt det, sikkert har I lagt mærke til det, forhåbentlig. Fordi jeg, jeg overvejede lidt, at man skulle placere eller sådan noget, men det synes jeg bare skiller sig for meget ud. Men så den her sorte kant, det passer meget godt. Eller sådan mørkebrun kant passer meget godt med det sorte her, ikke? Det er jeg godt lide. Nå. Lad os, klikke på, den, os, øh, klikke på den her knap og se, om det virker. Så jeg klikker. Og der kommer til en se. Det er ikke langt nok. Ja. Ja. ja det virkede jo ikke. Det virkede jo slet ikke. Super. Godt. Vi skulle også lave et stort map i stedet for, ikke? Var det ikke det, vi skulle? Det tror jeg nok lige. Det er så irriterende det andet der. Nu, jeg har testet det, jeg ved ikke, hvor mange gange sidste gang, og der virkede det bare perfekt. Og nu har jeg lige sat hende det op, og så... Ja, hvor det var. Det fik jeg på et andet tidspunkt. Det har jeg bor ikke overskud til at fikse lige nu. Så vi prøver at lave det her map i stedet for. Og jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, at de her maps fungerer. De har vist også ændret det over tid. Men det er vist noget med, at den tager koordinaterne direkte fra 00. Og så går de ud til det måtte bare være 128. Jeg mener faktisk, det ud til 256, men lad os bare sige 128 lige for nu, for at gøre det nemmere. Så laver de firkanter fra 128 til 128 derudad. Så vi skal nok stå på, for da vi får centreret mappet, hvilke... Nej, det tror jeg faktisk lige meget. Vi skal bare stå inden for den kvadrant, når det er, ikke? Så jeg tror jeg godt, vi kan lave den første her. Øhm, så skal vi bare 128 blok sætter sådan noget, den vej, for da vi laver et nyt map. Men jeg tror, hvis vi skal have Kovas basen med hernede, så lad os prøve at lave den første her. Se på, vi det med. Øh, nej, der har vi så simpelthen stået udenfor. Okay, så vi skal lidt længere den her vej for at få med. Ej, ja, min mus, som I kan høre der, den også begyndt at dobbeltklikke. Det er så irriterende. Jeg har en virkelig, virkelig dejlig mus, og jeg har købt fem af dem eller sådan noget over tiden. Fordi hver halve år, eller hver år, eller sådan et andet, så begynder den at dobbeltklikke. Og det er det mest irriterende, og det er begge knapper, der gør det. Og jeg kan ikke beskrive, hvor mange gange jeg har klikket forkert på alt muligt. Oh, det forstår jeg. Nej, jeg må ikke engang komme ud af den der nu jo. Det er jo præcis det samme map, jeg har lavet. Nej. Jo. Nej. Vent i den sådan. Den der over det. Wait. Hvad sker der her? Hænger de her to maps sammen, eller hvad? Det er måske bare fordi, at Kovas øh, er der selvfølgelig et overhæng. Okay, jeg prøver lige at lave lidt forskellige maps her, og så må vi, så må vi prøve at lave et pustespil her senere, så vi kan få dem til sammen. Jeg er så ret sikker på, at det er lige meget, hvor der man står hen i firkanten, når man laver dem. jeg skal se, vi laver det der. Ja. Ja, det, det, synes jeg i hvert fald, at det er. Så sidst jeg lavede med det. Jeg mener ikke, man skulle stå på et bestemt koordinat, da det var, man lavede det. Det er ikke sådan, at den centrerer rundt omkring en. Nå, det var. Jeg laver en masse forskellige, og så må vi, så må jeg prøve at lave et med dem her senere. Og man skal det regne konstant på den her server, altså. Nu har jeg spillet herinde i 3-4 timer, og det har bare regnet hele tiden, mens jeg har været herinde, stort set. Jeg har så godt nok også været meget tid i min base, ikke? Men lad os nu lige kigge her på det kort her i stedet, for nu fokuserer vi på det positive, ikke? Sådan er det. Gennem et lille smil til det bliver godt værd. Det har jeg ikke gjort, kan jeg godt mærke. Men lad os se, hvad har vi her. Det er Værsingers tårn, ikke? Så det må være nogenlunde midten af byen, tænker jeg. Eller er det sådan ude siden? Er der noget andet herudover, vi skal have med os? Det kan godt være, vi skal lave mad på Stern 3 måske. Okay, lad os lige prøve at placere det der for nu. Uh, så hvad har vi ellers? Så har vi... Ja, det er det godt, at vi har to af de samme, det må de se på. Kunne det være min klovn det der? Der er noget rødt nederst i billedet, ikke? Det kunne godt være, men den tør jeg ikke placere nu. Så har vi det her, det er sådan noget isnød. Det er helt op i det her hjørne, hvis der er. For det er sådan en isfarm, der ligger de et godt stykke derhen af. Og det er det samme map. Okay, så har vi to af Vi kan også smide en væk. Men vi skal lige... Er de helt det samme? For jeg har ikke lavet dem samme sted i hvert fald. Men ja, det er helt det samme map. Okay, så... Nej, vent, det er det da ikke. Der er der forskel på dem det er... der er overhovedet ikke forskel på men Det er 100% det samme map. Godt nok, så jeg havde ret i det, jeg sagde før, men det er lidt lige meget, hvor der man står henne, inde på den kvadrant der. Det bliver samme map. Så har vi det her. Det må så være... Um, er det Gripshus? Eller er det... Altså, vi kan se det tag der, der er på, ikke? Det er ikke Fondokshus. Jeg tror, at det er Gripshus. Er der andre, der har sådan tag? Åh, okay, nu bliver jeg i tvivl. Uh, jeg tror, at den hører til herover. Skal vi se, den er op med den der Ja, uh, Nej, det gør den ikke Vi skal have noget med Værsingens på Er der noget der, der er den brik med Værsingens på Sådan, ikke? Nå, det er Fondags hus, det der Okay, så kan det være, det her hus Ej, Hvad er det så for tag? Hvem har sådan tag? Hvem har... Nu... Nå, det er den der farm Haha den skal være hernede Ja, der er det kan vi også se, det hænger sammen der <laughs> Jeg ja, er fantastisk til puslespil. Der er ni brækker, altså <laughs> Hvor du lige har man lov til at være, den har vi to af For det er den samme som den der uh, Så har vi den her, det er så det er den samme som Værsingens Tårn, så det er den der, bare ikke helt loaded. Så har jeg sådan en her, det er også den samme. skal jeg heller ikke bruge til noget. Så har vi sådan en her. Kunne det være herover? Nej, det kunne det ikke. <laughs> kunne det virkelig ikke. kunne det være hernede? Det kunne det godt, ikke? Kunne det det? <laughs> de der to sammen. Ja, de hænger sammen heroppe, og de hænger sammen dernede. Det ser bare lidt tilfældigt ud, fordi den sådan stopper så bræt. Men... Og så når det, fordi den er låde helt færdigt dernede, og det ser mærkeligt ud. Okay, det skal jeg lige have gjort. Uh, så har vi den her. Den er heller ikke loadet helt færdig, men det går ud fra heroppe, ikke? Nej, nu er det sådan en isting. Men den vender den vej der. Det må være enten deroppe, eller så er det lidt meget længere den vej. Eller så er det herovre. Det kan også godt være. Anyway, vi bliver sendt lige der for nu. Så har vi den her. Det må så være min klovn, ikke? Er den der? Nej, den er ikke. Den er virkelig ikke der. Er den der? Ja, det hænger sammen med det der. Okay, og det der, det er Pondus logoet, by the way. Det er det, jeg Det kommer ikke til at se særlig pænt ud oppe vel? Men ja, det var den streg der. Så har vi istingen, den må næsten høre til der. Der er en meget mærkelig streg i midten af mappet. Er det noget, der ikke er loaded, eller hvad? Eller er det rent faktisk bare en lille, lige det ser meget... Nå, det er måske outline af item uh, itemframet. Det ser meget mærkeligt ud. er det er også hernede. Nå, men er det en sti? Hvad? Nå, det findes. Hvorfor er der findes deroppe? Det giver jo ingen mening. Øh, det er lige over. Det skal jeg altså lige have at se på, hvad det overhovedet kan være for luften, det der. Det er lige over øh, springvandet her. Og så her ved luften, der skulle være en lige streg af et eller andet. Lad skal ikke ned. Åh, oh, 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 ikke så meget ned, så vi bare flyver de andre hovedet først ned i jorden. Øhm. Kan se nogle lige streg? Det vi lige sådan her. Hernede. Det kan jeg altså ikke lige se, hvad det skulle være. Det skulle være lige over her. Anyway, det er der altså. Det kan være med, jeg ved ikke er helt lovet. Men så var det også, hvor det skulle være. Man havde altså en brik. Det tror jeg, man har to. Okay, så vi har ja, en tilbage. <laughs> det, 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 det lover rigtig godt, at det er den samme som den der. Super duper. Jamen, så er der nok nogle af dem her, jeg ikke skulle smidt væk for hurtigt. Uh, ellers eller også, så har jeg selvfølgelig bare ikke genereret dem. Nej, okay, godt. Jeg laver lige nogle flere maps, og så genererer vi også lige den der, hvor vi skal være sikre på, at vi står inde på... grip space der, så vi skal stå bag ved space og så er jeg en her, hvor der vi skal være sikre på at stå. Den der giver så stadig ikke nogen mening, at den bare er det ko det her Skal den være der? Hov, der kommer til at dreje den, det dobbeltklik effekten Ja, ja, sådan der. Det giver meget mere mening, ikke? Så giver det der måske ikke mening, men stadig. Ja, det er det godt? Og så, ja, så man er bare det der med at deroppe og det der med at dernede Yes, og så man lige, lige har og den færdig. Så vi skal et godt stykke herud af og lave den første. Ja, det ser sikkert fint ud Og så skal vi helt over modsat Hele vejen over bag øh, herovre herover Og Jeg var det på den sikre side Så gør vi det herover ikke? Sådan der, så prøver vi lige hans græsker og sådan noget med super, super Godt Nu håber jeg, at det her det kommer til at se perfekt ud ikke? Lad os se oh, Det var den der deroppe Upti. Og Den der nede Upti. Sådan der, ikke? Det er altså vores kort. Man er lige lidt det sidste, men ellers så ser det sådan her ud. Der er ikke rigtig nogen ramme på. Det kunne være fedt, hvis der også, man kunne lave det i Minecraft, hvor sådan helt yderst, når det var, man havde lavet det her. Så kunne man måske have sådan en option på itemframet, hvor man gerne lige vil have det indrammet. Man kan selvfølgelig selv lave en ramme, ikke? Med, hvis det man gør sådan her. wop, wop Og så selvfølgelig hele vejen hen. Så er det sådan lidt rammet ind. Så skal man måske bruge en anden blok, ikke? Men Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes i hvert fald, at det her det er fint nok. Nu skal jeg bare lige have, have samlet alle de her til maps op i en rækkefølge. Måske i mit box, hvor jeg kan huske, hvordan det er, de skal være. Så jeg ikke kommer til at bytte rundt på dem. Selvom, okay, det er et puslespil med ni brækker. Det kan jeg nok godt samle igen, hvis er, jeg bare holder alle brækkerne sådan samlet. Ikke? Og så skal jeg lige have det sidste her. Og så må jeg se, om jeg kan finde et sted til det i min base. Eller om vi skal have lavet et helt nyt rum til dem. Så er det blevet fikset, og jeg har fundet et rum til det. Og jeg tænker, det her, det er nok ikke det perfekte rum, men der er lige en af de her steder, hvor der faktisk ikke er blevet fyldt ud. Så den her gang, der har vi jo gangen nedad herover, og herover der har vi jo vores lille prankerino. Og det sidste sted havde jeg ingenting, og det var egentlig meningen, at jeg ville have lavet en nødegang. Eller bare en udgang, hvor der var, at man kunne få sin dyr med ud, eller hvad ved jeg. Men altså, det er bare begrænset, hvordan man lige kan skubbe det op igennem her og sådan noget. Så jeg tænkte, det er måske bedre til et map -room herinde. Så jeg har gjort plads til en væg her, hvor der hvor vi kan hænge et 3x3 billede op. Og oh, jeg har været ude og, og loade billederne nu, så bum, op med dem. Og så kan vi lige smide alt det her i, så de har en masse plads. Og så er det ellers bare at samle puslespil. Og jeg tror, jeg lagde dem ned i en rigtig rækkefølge, og der tror jeg lige, jeg har det. Men altså, det kan da ikke tage så lang tid at gøre det her anden gang. Vel, nu har jeg mere eller mindre styr på det. Siger jeg, har placeret den <laughs> forkert tre gange. Ej, men det er ikke været særligt. Nu øh, skal I lige se med isen, for nu, er jeg. nu kommer jeg ikke til at sætte nogen om forkert. bum. Og det her, det er bum, og den der, det er der, og der, og de to sidste, i, og i, sådan der, ikke? Så har jeg altså mappet over Pontropolis, og sådan der ser det altså ud, ikke? Rimelig lækkert. Jeg ved ikke helt med rummet, jeg placerede bare lige nogle farver, bare lige for nu, men det kan godt være, at vi skal skifte det ud og måske gøre sådan lidt mere... sætte nogle guldbloks, eller have noget, nogle træbloks og sådan noget. Jeg skal dog sige, og det er måske også nogle af der undrer jer lidt over, hvorfor jeg ikke har spillet så meget herinde på Pondus, og heller ikke har haft super mange singleplay episoder ude, selvom jeg har haft det på stykker. Jeg går også her meget vinter på den update, der kommer i Minecraft, fordi der kommer til at ændre sig så mange ting. Sådan med den, den, væg, vi lige har lavet nu med item frames, den kan vi lave meget bedre i næste update. For i næste update, der kan vi placere item frames ned på jorden, og stort set alle blocks kommer højst sandsynligt til at ændre tekstur. Og det kommer til at betyde rigtig meget for træbloksene, fordi hvor de nu ser sådan her ud, så kommer de til at se meget mere sådan tegnefilmsagtige ud. de kommer til at være meget mere clean, så stort set kun, hvis hvis vi forestiller os lige præcis den farve, jeg kigger på der, så er det sådan, det vil komme til at se ud hele vejen hen. Så det kun har de her øh, på lang, eller hvad vi skal kalde det. Så det kommer til at se altså, sygt lækker ud, og det kommer til at være perfekt at bygge moderne med, og især fordi vi har har de her blocks, og altså glasbloks og sådan noget for også en opdatering, og i ja, stort set alle blocks har fået et, øh, et overhaul. Så jeg glæder mig virkelig meget, at der kommer nogle nye mobs, og øh, helt øh, under vandet og sådan noget der kommer der til at være en masse ting. Så det går jeg rigtig meget og glæder mig til, så derfor så, øh, så bygger jeg lige min, øh, min sult op ved ikke at spille så super meget Vanilla. Men øh, map-roomet er done. Skal jeg prøve at give det skud mere med det der rum dernede, fordi det er da lidt pinligt, hvis jeg ikke får lavet andet end det map her. Okay, jeg, jeg, jeg giver det lige, nu giver vi det lige et forsøg mere med det tentative dernede, og hvis det så ikke virker, så, så går jeg amok, og så laver vi noget helt andet. Så har jeg sat det op, og jeg er klar til at prøve at teste, hvordan det her virker, og det tog faktisk ikke så lang tid at sætte det op igen, så jeg er mere eller mindre klar. Når jeg trykker på den her knap, så sker der et par ting, så det allerførste det er, at den går ned og sætter signal til den her, som er en måde at sørge for, at signalet er låst, så man ikke kan stå og spam knappen. For spammer man knappen, så rører der mere TNT herind, og hvis det første TNT springer, så skubber det måske det andet ud fra vandet, og så, så er det galt, ikke? Så vi skal ikke kunne launche mere end et stykke TNT ad gangen, og det er bare det, det her nede sørger for. Så er der en... Herover er der en puls, som bliver lavet lige snart, da det kommer op her. Og øhm, ja, den øh, kører sig bare op til at det redstone, vi lavet her sidste gang. Forhåbentlig virker det. Nu der er der ikke noget til at se i første gang. Jeg prøver bare lige at klikke på den her. Jeg har ikke prøvet at teste det nu, så nu klikker vi bare lige på den en gang lige, så vi kan høre klikket. Og pisten extender. Klik. Og extend. Okay, så det ser umiddelbart fint ud i forhold til timing, ikke? Så lad os bare lige lappe hullet hernede igen, eller gulvet hernede. Og jeg kan se, at der er stadig signal i knappen, så hvis det var, man klikket igen, så ville det ikke virke. Så, super. Så lad os prøve at øh, give det skud. Vi skal lige have noget TNT i dispenseren herude. Og vi skal nok lige være lidt bedre klar med vandspanden denne gang. Jeg var lidt for langsom sidste gang. Hvad er det øh, Og klikkede det forkerte sted. Og ja, det gør vi ikke igen. Hvis det går galt. Så nu prøver vi. Klik. TNT. Kommer. Rører ud. Lander lige vandet. Okay. Det virkede fint. Please sig at de her blok stadig er herovre. Peace. Nej. Åh, <laughs> oh, det betyder, at den, er, at den er for tæt på tændsiden, når det springer. Oh Godt. Mm. Okay, så vi kan. Åh, oh, det var noget. Så vi kan ikke have vores hemmelige vej her, hvis det skal være, ind til det rum der. Okay, så vi bliver nødt til at lave den hemmelige vej herover gået fra, og så måske lave en gang, så vi så kommer ind igennem den her dør her. Hvilket er også fint, og så kan vi lave en hemmelig gang herover. Og vi kan lave en hemmelig gang over på den anden side. Nej, så skal det være hen til et andet sted, ikke? Sådan, så det er ikke bare, fordi så meget er der heller ikke at se hen i det rum. Men så kunne vi eventuelt placere nogle kister og sådan noget herinde, hvor det er her, hvor jeg er opbevaret mit TNT, så det ikke er det andet sted. Så jeg tager mit gunpowder for den mobfarm, der ligger lige herinde. Det kunne jeg eventuelt tage herhen, og så... Ja, det er ikke den mobfarm. Den mobfarm, der er... Hvor er det lige? Jeg har bygget den. Det her, det er nemlig pumpkinfarmen. Er det ikke herovre eller andet sted? Jo, der. Det er farmen. Den her minecart er gået stå. Hvorfor er du gået stå? Giv den et skub. Giv den et skub. Sådan der. Nu ved jeg godt, hvad vi lige skal sætte nogle uh, power rails her. Den der frem herovre, den uh, samler mig jo en del gunpowder, og det kunne jeg jo lave om til TNT. Og så kunne jeg placere det inde i det rum der, sådan. så det var mit uh, TNT rum. Yes. Så det er jo egentlig fint nok, og uh, maprummet, synes jeg egentlig blev fint nok. Og lad os egentlig bare kalde, kalde det det Jeg vil også gerne have lavet med nogle case spiders Men det kan vi eventuelt vente lidt mere til næste gang Ja uh, yeah. Nu må vi se Jeg har også godt tænkt mig at få noget uh, co-op og sådan noget op og køre igen på, uh, på noget pondus Jeg ved stadig at The Mission han uh, har lavet noget ret voldsomt herinde siden sidst Jeg ved ikke om man har filmet det Men det ser ret voldsomt ud uh, Eller ret nice ud i hvert fald Og Ja uh, yeah, Kova han var også Havde god gang i den på et tidspunkt Så han skal uh, Han er lidt travlt i PT Men når han lige kommer i gang igen skal han nok blive hyggelig Anyway, hvis du kunne lide at se med på denne video, så må du meget gerne give den et like, og så må du have en fantastisk god dag, indtil næste gang vi ses. Bye